I'm gonna do an internet! Whoa! Hej, velkommen til Ask Kønnesen. Jeg har lavet den her videoblog, fordi jeg synes det kunne være sjovt at prøve at lave en videoblog og se om man kunne få nogle likes og se om man kunne få nogle masse views på YouTube. Så det jeg har tænkt mig med den her blog, i starten var det bare sådan, ja, det var stadig det mest for sjov, så for at få nogle spørgsmål og nogle challenges. Og jeg har allerede fået en masse spørgsmål. Det er pissefedt, og jeg er allerede over på en 50 likes på min Facebook-gruppe, min fan-side. Så det er super. Men jeg har fået en challenge og et spørgsmål, som jeg har tænkt mig at besvare. Jeg har fået en challenge fra Frederik Lav, som spørger, om jeg kan gå en uge uden at drikke cola. Og 2 sekunder. Jeg ved ikke helt, om det er noget for mig med at skulle gå en hel uge uden at drikke cola. Jeg kan godt lide cola. Jeg tror ikke, jeg kan holde det. Jeg tror, jeg vil gå psykisk ned. Så det må jeg takke nej fra. Men kom med nogle realistiske bud, som vi tror, jeg kan klare. Ja, og så har jeg fået et spørgsmål fra Andreas Stage, der spørger, om jeg er mest til patter eller til røv. Jeg vil nu mest sige, at jeg er mest til patter. Jeg kan godt lide sådan en god håndfuld eller mere. Det er nok mest mig. Men det må jeg jo selv om. Men det har været sjovt allerede med den første video. Jeg har haft en masse idéer og sådan noget til fremad også. Så men tak fordi I gad at se med, dem der nu kommer til det. Og så kan I subscribe til min YouTube channel, eller I kan like inde på Facebook-gruppen. Præcis.